Jeg har i dag fået besøg af Emma, som har fået nævetræning 20 gange, hvor jeg er egentlig færdig med dit forløb. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvorfor du egentlig startede med nævetræning? Altså jeg startede med nævetræning, fordi at jeg døjer rigtig meget med angst og med hovedpine, og så har jeg også ADHD. Og da jeg startede til nævetræning, der var jeg både på medicin for ADHD og for min søvn og for mit angst. Så du har egentlig 3 slags medicin? Ja. Har du det i dag? Nej, jeg er medicinfri. Helt medicinfri? Fuldstændig. Og din angst, det var sådan en, så vidt jeg husker, sådan en social angst i forhold til offentlig transport, store Ja, grupper jeg af har mennesker? social angst og panikangst. Ja. Så du kørte ikke i offentlig transport? Det har jeg gjort i 4 år, før jeg startede med nævetræning. Og nu kører du med offentlig transport? Nu kører jeg med offentlig transport. Og så er det faktisk noget med, at du også har startet på en uddannelse. Er du faktisk færdig? Jeg er lige blevet færdig med grundforløb. Og til den 1. august, der starter jeg som elev nede i Mærken. Det er jo helt vildt. Ja. Medicinfri, kører offentlig transport. Og jeg husker også, at karakteren faktisk var forholdsvis fin på de var rigtig gode. Til din eksamen. Ikke? Det var det. Ja. Mega fedt. Kan du anbefale det til andre? Jeg kan anbefale det rigtig meget til andre. Jeg har også skrevet med andre folk om det, og de vil tage stilling til det. Så jeg synes, det er godt at komme ud med det, og jeg synes, at det burde blive mere udbredt, end det er. Fordi at det hjælper så meget. Altså. Du kan sige til dem, du skriver til, de må altid komme op. Må altid tage en samtale, og den koster, siger du. Fedt. Tak for det, Emma. Jamen selv tak.